Hej og velkommen til den her video. Ja, og det her er min hund, og jeg er igen i Letland, og ja, og hvis vi går lidt mere fremad her, så står min veninde lige her. Hun kan ikke finde at tale dansk, derfor kan jeg ikke tage med i min video. Og her er min her er min bassin, mener jeg. Og der er så nogle 2 stole. Ja, og så har vi 2 hunde. Jeg ved ikke lige, hvor den anden hund er, men den er her et sted. Og ja, her har vi sådan, hvad har altså noget. Men det er fordi, de er her. Og det her er vores villa. Og ja, de kan lige på pause. Og ja, her er min villa. Og ja, vi har en ret stor have. Jeg kan nok ikke lige vise hele, for den er ret stor. Og her er min hund igen. Ja, den er rigtig sød, men lad mig komme for tæt på den. Den kan godt finde på at bide dig. Men kun nogle gange. Ja, man kan ikke så nemt æde den. Men hvis du fremmer, så kan du slet ikke æde den. Men hvis du kender den, så kan du godt æde den. Ja, det her er alt det her, min mor laver. Og så er det muligt vinduer og sådan noget. Men det er slet ikke noget med mig at gøre. Ja, og nu går jeg videre. Ja, det er mit hus igen. Og nogle blomster, det er det hele, der er inde i mit hus. Kun blomster. Og ja, så har vi en garage. Og ja, så har vi sådan et lille hus her. Altså, det er måske ikke så lille, men det er mit værelse. I hvert fald. Eller ikke mit rigtige værelse, bare sådan. Når jeg er udenfor sådan et værelse, jeg har 2 værelser. Og jeg er en tilblomst. Jeg gider ikke vise alle blomsterne, der er alt for mange. Og jeg har en swimmingpool igen. Og ja, og det er min venindes hus. Vi er naboer. Vi er bedste venner. Vi er næsten bedste venner. Næsten. Altså i Letland er vi. Men rigtigt er det ikke. Rigtigt er vi ikke bedst. Altså rigtigt er vi ikke bedste venner. Rigtigt er der noget anden en, jeg er bedste venner med. Ja, hun har sådan en lille swimmingpool. Man kan måske ikke se så meget her. Men det tror jeg godt, man kan se meget bedre her. Altså, jeg prøver lige at zoome ind. Der. Håber jeg godt kan se den. Ja, så kan de zoome ud igen. Ja, og her er der en stige for at nå kirsebærne. Og ja, det er min veninde igen. Hej, og ja, nu er jeg her igen. Og vi skal lige op ad de her trapper. Her er min. Ja, det var det her værelse, jeg talte om. Det er ret pænt, fordi jeg er næsten aldrig heroppe. Det er kun, hvis jeg skal hente sådan en bold eller sådan noget. Jeg bruger næsten kun bolden og shippetog. Og ja, så er der også sådan her, så det plejer ikke at være så rodet, men det er det nok i dag. Og ja, her en lille hund, man godt kan gå forbi, så siger den, så begynder at gø, som man kan høre, tror jeg nok. Og så har vi også en lille have her. Og ja, vi har også en lille gynge lige her, man kan godt gynge på. Ja, jeg håber, jeg snart tager min anden hund, for jeg kan ikke lige finde den. Men den er nok et eller andet sted henne og gemmer sig, eller sådan noget. Fordi den er lidt bange. Men den bider ikke rigtigt. Det gør en stor heller ikke rigtigt. Men kun hvis du går alt for meget til på den, og du gør alt muligt sådan noget ondt på den. Men jeg tror heller ikke, der er nogen, der går. Og deroppe er mit værelse. Ikke der. Det er min lille. Det er min halvlille søsters værelse. Det der er mit. Ja. Nu er jeg nået hertil. Den anden del er mit hus. Nogle blomster igen. Det er kun blomster, der er i det her hus. Har et vindue igen. Blomster. Og ja. Her er vejen. Og ja, her er der sådan en hæk. Og her er der hvad nummer vi bor på. Det er nummer 8. Ja, her er et vindue igen. Og alle mulige ting. Jeg kan desværre ikke finde min hund, men den er der. Altså ikke den. Den anden. Den er altså kun her. Den er næsten kun her. Fordi den kan godt give lidt sådan her. Den er så sød.